Det spiller med Minecraft på MCSG, Virtual C, Construct, fordi du blev lige fucked. Fuck, det var godt lavet det der. Nej. Det fortjener et like. Nej, det gør det ikke. Fortjener lige præcis et dislike. Okay, review first time. Klik ham. Kan du få en? Går der boost you? Nej, jeg kan ikke nå. Hvis du bare kunne booste mig, han er på, han er one hit. Jeg kan ikke nå dig. Jeg tager ham den anden. Jeg tager ham. Jeg skal ikke der. Yes, jeg fik ham. Jeg har et våben. Fik lige en. Perfekt, mand. Jeg har 3 svær. Ja, fedt. Okay, god. Fandme god start. Jeg skal bruge for noget armor. Ja, get low. Jeg tror måske vi har en chance. Det tror jeg faktisk vi har. Der er en kiste. Der er en dobbeltkiste inde. Jeg kan sgu ikke tabe den. Der, jeg fik den. Der var det stensvær. Okay, giv mig lidt. Og det sidste armor du havde brug for. Giv mig lige stensvær. Okay, se. Du skal ikke skubbe mig dernede. Okay. Gå den her vej. Går vi rundt om. Springer vi over en båd. Vi kan faktisk godt. Jeg kan godt lide, at du faktisk kommer ned. Hvorfor? Og en chest. Pil! Buh! Fuck, man. Det er bare, der har alle pilene. Hvor mange pil har du? 10. Jeg er OP til på. Hvor du skal bedste armor. Jeg skal 10, det er jo fint nok for dig. Jeg skal også en bog på et tidspunkt, og så har du alle pilene, og så har du allerede brugt alle sammen, og så bum, bum, bum. Hvad fuck gør vi så? Jep, vi kan ikke gøre en skid. Okay, hvor er du hen? Ja, hallo. Kom tilbage. Vi skal hernede på vejen. Jeg kigger efter dig. Så jeg aner ikke, hvor du er. Jeg kommer op til dig. Jeg ved nemlig, hvor du er. Du er lige der. Hej! Jeg skal lige have en båd. Ja. Ja. Fedt. Hvor fuck blev du nu af? Jeg har ligesom lige fået nogle chest med en rod i. Fedt. Okay, hvor er du? Okay. Kom. Jep, hvor skal vi hen? Det var til det hus. Fedt, mand. Jeg skal lige have det her hus. Jeg skal have den her chest. Just en stik og et flint. Jeg har også mega mange sticks. Jeg har 3. Jeg har også 3. Oh shit, der er en guy. Ja, det er mig. Nej, det er en random guy. Wow, jeg er bare så... shit! Shit, jeg troede lige, vi var stuck. Har du fundet en chest? Large chest. Ja. Det var cool. Yeah, et gabel. Jeg har bare løbet hele vejen ned ad vejen, ikke? Så langt ned man kan. Og så fik jeg lige OP armor. Hvilke OP armor? OP armor. Ja, hvad OP armor? Kig. Så du sgu ikke brug for en skid det her. Hvad? Far, jeg sidder lige midt i noget.
Så kom herud. Wow. Torstat. Du kan også godt høre det lige her. Shit, jeg har fundet test. Wow. Det eneste var i Vanrod. Jeg muter, og så spiller back til dig. Yep. Okay. Der er en test. Okay. Det er irriterende, når jeg ikke kan snakke med dig. Hvor lang tid skal du være muted? Godt. Cirka 5-10 minutter. Oh my god, Thor. Jeg har ligesom lige fundet en test herhen. Min mor er i Indien. Spurgt. Nej. Altså, er hun i Indien, eller er hun ikke? Yes. Du er jo intet, når de er muted. Det er hun. Og hvad skriver du så nej? Du skal jo spurgt. Nej, jeg skrev det ikke, jeg sagde det. Okay. Der er en chest. Har du brug for en rod? Okay. Kom. Du skal få den brugte. Ting! Der kommer en guy! Kommer en guy! Wow, jeg gik i ild. Jeg har et liv. Jeg gabler lige hurtigt. Fik et hit. Okay. Let's do this. Okay. Vi kan få en tur. Jeg booster. Okay, fedt. Yes! Godt ham. Held for bukser. Jeg så et halvt liv. Shit. Okay, vi har simpelthen lige godt armor nu. Har brug for et jernsværd. Den crafter et de, og så crafter jeg det selv. Fedt nok, mand. Jeg tror sgu, vi har en chance. Det er ikke. Så yes, det var fedt. Fuck, er du så? Har vi brug for guld? Fuck guld. Fuck blue right der. Jeg kan også lave en iron hjelm.
360. Skal jeg også lige lave... Der er en gang. Du får en chestplate. Okay, nu skal vi skynde os ind og crafte i spawn, okay? Wow, spawn var lige ved sådan af. Nej, det har jeg ikke. Har du nogle jernbukser til mig, altså? Okay. Jeg tror også godt, vi kan få dem i deathmatchen. Godt nok lidt nederen, jeg tror, han skal være mulighed i et stykke tid, men... Du mener ham? Nå ja, wow. Det kunne også stå ham tilbage. Sådan der. Er det unstack? Ej, lol. Vi får ham jo easy. Det er jo easy, det her, mand. Og så har han ikke engang nogle jernbukser, mand. Fuck you. Okay, så vinder du selvfølgelig. Nå, alle sammen. Yes. GG. Ja, okay, vi tabte godt nok det game, men det var sammen med Thor. Og gå ind og tjek hans kanal, subscribe til ham. Og lad os håbe på, at han snart lægger noget ud. Så jeg kan se den, og så I kan se den. Så ja, vi ses sammen. Hej hej! Kan du også sige hej hej, Thor? Hej hej. Godt. Yes, vi ses. Hej.